Marie Dahl Jacobsen er nomineret til årets Kulturvækstpris for at lave R&B-inspireret dansksproget pop med autentisk nærvær og noget på spil. I 2023 vandt hun DR's Karrierekanonen og blev ugens uundgåelige på P3 med nummeret Boykot. Der er ingen tvivl om, at Marie har talentet, formatet og viljen, og med en smuk stemme, der er rundet af det vestjyske hjørne af Danmark, er hun med til at sætte Struer på landkortet. Hej så. Jeg hedder Marie Dahl Jacobsen, og mit kunstnernavn er Darlin. Jeg går her i København, hvor jeg bor og laver min musik, men i virkeligheden er jeg jo fra Struer. Jeg tror, det er hele den her kontrast, jeg oplevede, da jeg flyttede fra Struer til København, der gjorde mig inspireret til at skrive min musik. Og omvendt mærker jeg jo virkelig stor inspiration nu, når jeg tager tilbage til Struer og mærker fjorden og naturen og alt det, som Struer har bydet på. Thomas Rask er projektansvarlig i Justerbart, der repræsenterer et dynamisk fællesskab for unge i huset nummer 7. Justerbart er nomineret til Kulturvækstprisen, et ung-til-ung-koncept, som skaber inkluderende aktiviteter i den hyggelige café, foredragssalene, de kreative værksteder og meget mere. Thomas Rask og de 20 frivillige gør en forskel for kommunens unge og bidrager med et stort engagement til vækst og udvikling af kulturaktiviteter i regionen. Fællesskab, hygge og frivillighed. Det vi gør, det er, at vi åbner dørene i hus nummer 7's normale lukketid og tilbyder unge mennesker at komme ned og være og skabe det, som de synes, de mangler. Jeg tror, vi gør en forskel for unge ved at sige, kom og vær med. Simpelthen. Her kan vi samles og skabe et fedt fællesskab på tværs af interesser, aldre og alt det imellem. Jeg kan mærke den forskel, og som selv ung og deltagende i Herrings kulturliv, så har vi haft det har altid været meget defineret, hvad vi kan lave. Enten så er der musikfællesskaber, der er kunstfællesskaber, der er teaterfællesskaber. Der er ikke så meget for dem, som ikke er til det definerede. Her definerer vi selv indholdet og skaber rammerne. Trioen er nomineret til Kulturvækstprisen for arbejdet med Ungdomsholdets Revy i Syvkanten og det store engagement i foreningslivet. Instruktør Mette Iversen, koreograf Sofie Gansel og kor- og bandleder Sandra Gudmundsen står bag den store succes med Ungdomsholdets Revy. Revy er skide god til unge mennesker, fordi der er run på, der sker forskellige ting, de har forskellige roller, der er noget musik og der er noget dans, der binder det hele sammen. Jeg tror, vi bliver bedre mennesker, når vi også griner lidt sammen og med og af hinanden. Trekløveret arbejder tæt sammen med deltagerne på holdet og favner dem alle på en inddragende og anerkendende måde. Kreativitet, passion og fællesskab er i centrum, og trioen deler glædeligt ud af deres viden. Og kunne videregive alt det, vi har fået ned i rygsækken, da vi var børn her i foreningen, stået på det samme gulv, og kunne videregive det til nogle nye unge mennesker, som bare skal ud i verden og give den gas. Ja, og så synes jeg også, det er mega vigtigt at vise, hvor seje unge mennesker vi har, og hvor højt et niveau vi kan levere revy på, selvom at alle vitterligt kan være med. Nu er der revy! Ikke mere fy-fy!